vil lige vise, hvordan man skærer halen af en ræv, så man kan gemme den til senere brug. Først så skal det skæres rundt af halen, når man kommer ind igennem skindet. Og så tager man sine 2 pinde, spænder dem til, og så trækker man op. Så er der halen tilbage, knoglen tilbage, og så har du en hale uden en knogle i. Så skal den i saltvand i en uges tid, og så tørrer man den bagefter. Når så I har fået rykket halen her af ræven, så skal den ned i en bøtte med salt og vand. Og det plejer jeg bare at tage på øjemål, men jeg ved ikke, om man kan fornemme sådan, ja, hvad er det? Der er cirka en god halv kilo salt, tror jeg. Men så smider I simpelthen bare lige halen ned i vandet, ned i saltet, og så hælder noget lunken vand over. Sådan der. Få det rørt lidt rundt. Få vand ind i halen, så den bliver tung, da den tykker ned under vandet. Så skal den ligge ned i det der saltvand der i en uge. 5 dage til en uge. Og når så den har lagt der ned i 5 dage til en uge, så skal den op. Og så vrider man alt vandet ud af den, ligesom om det var en karklud. Og så skyller man den i vand og sæbe. Og så vrider man den en gang til. Og så skal den tørre. Og så har man et færdigt produkt. Og de færdige haler, de kommer til at se sådan her ud. Ja, så har man dem som et lille minde. Det her, det var egentlig, jeg skød i en hvalperegulering om sommeren. Den skød med rifle. Og så det her, det er en ung hvalp, jeg skød med hagl, da jeg var på jagt ude på ejendommen ude i Fabia. Og så det her, det var egentlig bare et roadkill. Mig og pigerne, vi fandt ud på vejen, så prøvede vi at rykke halen af. Så. Men altså, den her, den er en 3 år eller sådan noget i den stil. Så de kan sagtens holde sig. Nogle af dem, de bliver mere sådan stive i det. Stive som bræt. Hvorimod andre, de bliver sådan mere lækre og fluffy, bløde i det. Det kommer også lidt an på, hvornår man skyder ræven. Skyder man dem om vinteren, det er jo der, hvor der er lækker pels på dem. Så bliver de sådan store og varmse som den her. Hvorimod lidt tidligere på sæsonen, der kommer det til sådan her.